dag vil jeg vise jer, hvordan man laver chassé. Man starter sådan her med benet bagved, og så hopper du frem sådan her, og samler dine ben op i luften. Og dem gør man normalt mange af. Så det ser sådan her ud i sammenhæng. Og husk at strække fødderne i luften, det er meget vigtigt, for ellers kan du ikke komme op. Jeg viser lige en gang til. Nu har vi lært at lave en chassé, og husk at se mig næste gang, hvor jeg vil lære jer at bygge lidt videre på chassé-trinet og lave et stort spring.